Her er Katrine. Katrine ønsker sig noget af livet. Katrine ved, at hendes livsområder skal være i balance for at opleve glæde, mening og tilfredshed med livet. Men hun oplever ikke balance. Rent faktisk oplever hun ikke, at der er nogle af sine livsområder, der har det fokus, de fortjener. Katrine har læst mange bøger og været på mange kurser, men det er blevet til en masse viden, der er svært at omsætte i en presset hverdag. Katrine bliver mere og mere fortvivlet over hendes manglende udvikling. Hun vil gerne have en enkel og effektiv måde til at få sig i gang og sætte fokus på sine livsområder. En dag hører Katrine om 28 postkort. En overskuelig, nem og effektiv måde at få sig i gang af sine livsområder på, og samtidig en måde at synliggøre sine fremskridt på. Katrine køber sit login til 28postkort.dk og går i gang dagen efter. Katrine er i gang med 28 postkort, og som dagene går, får hun stadig mere fokus på sine livsområder. Hver dag kan hun ved dagens afslutning sige, yes, det var en god dag. Da der er gået 60 dage, er Katrine ovenpå. Hun har fået positiv gang i alle sine livsområder, og hendes indre motor kører derudad med mere og mere kraft. Men ikke kun Katrine er begejstret. Hendes mand Peter er mindst lige så begejstret, for han lever nu sammen med den bedste udgave af Katrine, han kunne ønske sig. Så i morgen starter Peter på 28 postkort. 28postkort.dk